stod den på sofaens dag i dag. Jeg var til gospel i går, men jeg sang ikke ret meget med. Men det blev værre i dag. Kan ikke næste køre, hvad jeg siger, så han siger bare hele tiden. Og hvis jeg ikke kan høre, hvad jeg siger, så oversætter jeg altså ikke. Men det er kun halsen, jeg så har, ja, det er jo godt. Bare se her. Han har det også godt. Han nød at kalde hente dynen til mig. Han får op med det samme, så blev han også ligger. Og nu ser jeg fader Brown. Og jeg er optaget. Jeg har optaget rigtig mange ting. Så det kan jeg bare bruge dagen på i dag. Og så kan jeg også spille på iPad'en, jo. Jeg har nogle spil, jeg spiller med. Jeg skulle have været ude og besøge Else i dag, men jeg måtte aflyse. Og det er simpelthen, fordi nu man ikke kan sige noget. Så kæmper man en kamp for at sige det, man siger. Det kan jeg også nu kan mærke. Så det bliver bare en lille kort video i dag. Og det er jo hver dag, synes jeg. Er det ikke godt at se? I må bare sige det, hvis de skal være længere. Bare ikke i dag. Ej, nu skal jeg så lige se Tarzan. Jeg laver mad til frokost. Jeg tror, jeg skal have pomfritter. Det håber jeg. Det er det, jeg har lyst til. Jeg håber, de kan klide ned i halsen. Jeg er lidt øm i halsen, men ikke meget. Det er bare stemmen, der er forsvundet. Og jeg håber ikke, det bliver til evig tid. Det er synd for Ken. Kan jeg egentlig nu mærke noget? Nå. Kan I have en dejlig dag og husk at nyde solen? Den er derude. Der synes jeg lyder mærkeligt, at han kiggede på mig. Bare ikke han begynder at hyle. Hvad tager sig han? Det er en trold. Nå. Skal